tage det også her. 3 gange hovsa, det er altid godt. Det giver mig altid held. 3 gange hovsa giver mig held. Det er bare sådan, at jeg ikke lige skal blive helt vildt frustreret, så... Hovsa. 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 Det er dejligt. 3 gange held. Smukt. Hvad synes I ikke? Virkelig smukt. Så hakker jeg lige lidt træ. Og hvis I synes, det er virkelig kedeligt at se, jeg hakker 3, jeg skal bare hakke til, jeg har 16. Så kan jeg jo bare altid springe frem i videoen, der er jeg jo nok færdig. Det var bare sådan, jeg vil sige. Og til dem, der bliver her, det er på daily. Det er på daily, så kan vi jo bare hygge os lidt. Bare hygge os. Jeg vil ikke have det der birketræ. Jeg vil ikke have det. Ikke have birketræ. Ikke have birketræ. Nej, ikke have birketræ. Birketræ er gode her. Så mangler vi bare lige 2 stykker mere til dem, der bliver. Sådan. Fordi så laver vi lige 64. Og så synes jeg, vi skulle gå lidt. Undskyld, jeg lige var stille, men... Det føles som om, jeg skulle nyse, men... Skulle jeg alligevel ikke. Ja. Og jeg er lidt snøjet, jeg er en lille bitte smule forkølet. Men håber, I kan tage det. Jeg håber, I kan tage mig. Blomster! I love flowers. Ah! Nå, der. Jeg elsker bare farver, du. Jeg elsker bare at blande farver til orange. Så lige får sådan 2 af dem her. Så det er der og sådan der. Perfekto, mand. Helt vildt perfekto. Kan vi finde nogle roser? Ej, det gider jeg jo bruge tiden til. Så synes jeg lige, vi skulle sætte os sådan ned. Og så lige lave en båd. En lille bit båd, skal vi? Skal vi lave en lille bit båd? Skal vi lave en lille bit båd, hva'? Så synes jeg lige, vi skal lave en lille bit båd. Lige det der væk, så laver vi lige en lille bitte båd. Vi laver lige en lille bitte båd. Skal vi lave en lille bitte båd, hva? Så laver vi lige en lille bitte båd. Og så sejler vi. Og det er jo også virkelig kedeligt at sejle. Så. Imens kan vi kigge på mit flotte skin. Superpandaen. Superpanda, ole. Superpanda, ole. Og bag på ryggen af ham. Ja, gid vi kunne se det. Der. Super sej panda. Panda er en panda. Han er ultimate sejo. Sådan. Sej hånd. Ah, Okan! Hedder Okan. Ja, ninja. Næsten. Jeg skal også bare lige vide, at jeg er totalt only til parkour, mand. Svampe! Svampe! Og svampe. Så tager jeg lige bare gå op. Og min, men svampe. Det kan noget. Og så laver vi lige den der. Og så slår vi det. Så slår vi det. Så dræber vi det. Så dræber vi det simpelthen. Så får vi nemlig sådan en flot guld. Guld ulørt. Så skal vi også lige have noget orange ul. Ja, med. Kan du få? Nu får vi lige dig orange. Er du med på den? Nu får vi dig orange. Ja, så dræber vi det! Og så får vi lige det her orange. Det er grimt for orange. Det er meget sejere, når det er orange. Dejlig orange. Og hvidt skal vi også lige have et af. Ellers er det jo ikke sjovt. Så tror jeg lige, at vi finder et klæder. Så snakker vi lige den her gris. Og så tror jeg, det er slutningen. Enden ved slutningen af den her episode. Må jeg desværre sige. Jeg er ked af det. Ej, jeg tror lige, den kører lidt længere. Bare en lille bit smule længere. Ja, bare en lille bit. Og så synes jeg lige, vi skal lige dække. Så skal vi lige lave vores lille eget hus. Undskyld, jeg lige var stille lidt. Jeg skulle nys igen. Så, det er sådan set det. Så synes jeg lige, vi skal lave vores seng. Vores lille dejlige seng. Med et hvidt et som hovedpude, og så 2 orange. Men jeg beder den stadigvæk til bare en helt almindelig seng. Og så synes jeg lige, vi laver en dør. Og så synes jeg mange ting i dag.
Men nu synes jeg lige, det var ved at blive enden på første episode. Så jeg vil bare sige... jeg kommer til om natten! Og ses!